Howdy, everyone, welcome to Sway Boys Court. Today, I'll be reminded of Miguel Eggmill. What do you think? Launch a blog? I didn't maybe launch a sister video. This will have heavy wheels. I decided to sister. So, shake a shake dance, but in the season, like. Men, yeah, you had no dinner, Mel. Det er som mig, der er kameramænd. Ja. Og nu, vi vil gerne vise jer vores lille hylde her. Der er virkelig hyggeligt. Vi har sådan køleskab med masse mad. Og så har vi kedel, håndvask, alt er normalt her. Men vi har ikke noget ovn eller noget. Vi har køjseng her. Dørmseng. Bord. Og sådan en højtaler, og så har vi en terrasse. Og så har vi snacks. Ja, sådan. Nå, men det var det, vi havde til for i dag. Og det her var blog nummer 1. I morgen der laver vi en blog nummer 2. Og den håber jeg, at I bliver ind og se. Men husk at like og subscribe. Ikke også? Jo. Men vi håber, at I ser den her video. Ses i næste video.